Mit navn er Mathias Lind Søndergaard, og jeg drømmer om at blive professionel cykelrytter. Adrenalinen, den er helt fantastisk på en cykel. Jeg elsker at køre stærkt. Det er mega fedt. Den adrenalin, man får det er helt fantastisk. Man skal presse sig selv, og jeg elsker at træne. Jeg synes, det er mega fedt at komme ud over ens egen grænse. Og det har jeg altid synes. Det, der driver mig, det er troen på, at det kan lade sig gøre. Så længe jeg tror på, at jeg ligesom kan komme længere, end jeg er nu, så fortsætter jeg også med at være disciplineret og med at gøre det, der skal til. Så troen på, at jeg kan blive professionel, det er det, der driver mig. Kæft, den er hård, mand. Jeg kommer til at vinde et par løb. Det er helt klart et stort mål for mig, det er at vinde nogle løb. Også fordi, at det er ligesom, jeg siger noget om ens niveau, hvis man kan vinde i den danske B-klasse, så kan man nok også godt følge med i den danske A-klasse. Kan du fortælle, hvordan du gør det? Ved at køre stærkest. Jamen altså, jeg er en meget alsidig rytter. Altså, jeg har mange kompetencer, så det kan være i rigtig mange forskellige udspil undervejs i løbet. Det kan både være i en sprinterfinale, og det kan også være udefra. Jeg skal lære at køre nogle finaler, fordi det manglede jeg rigtig meget som U19-rytter, fordi at jeg kom ind og var lidt på bagkant og kom aldrig rigtig med i de rigtige hug. Jeg havde for eksempel DM her som andenårs U19, hvor at jeg var med i finalen, men fordi jeg ligesom ikke har været med i særlig mange finaler, så var jeg lidt i tvivl om, hvad jeg egentlig skulle gøre. Så jeg kom også kun i gåseøjne til at ende på en 6. plads i den sprint, vi skulle lave op i udbruddet. Så jeg tror, det der med at lære nogle finaler, det vil gøre mig rigtig godt. I det store billede, så tager jeg rigtig godt imod træning. Altså, der skal ikke særlig meget til, før jeg begynder med at køre stærkt. Jeg skal egentlig bare, altså, førhen der har jeg haft en måned, hvis jeg bare har haft en måned, hvor jeg har haft en god træning, så har jeg kørt stærkt efter den måned. Så jeg har en gave, eller et talent, eller hvad man vil kalde det, i og med, jeg tager rigtig godt imod træning, og at jeg er meget struktureret og meget disciplineret i forhold til min træning. Så det tror jeg også, det er en af de ting, der ligesom hjælper mig. Så lige i fremtiden, så kan man lige zoome ind på det og lige lave et godt edit der, ikke, Birk? Ja, det kan man. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Ej, jeg tror bare lige, det så godt ud. 2 op, Morten. Der bliver sagt 2 op. Du behøver ikke at være så tæt på lige nu. Det er faktisk okay. okay. Men du skal pisse langsomt. Jeg har ikke mere bremse løftet. Ja, okay. Hold trykket. Sagde jo også i går. Hold trykket. Så vi skulle ved at være der. Jeg laver lige sådan en behind the scenes. Ja, det var bare fint, Morten. Det var rigtig godt kørsel for dig, ikke? Tak, Mathias. Jeg har også givet hvor mange år.